Altså, vi står her en maj aften, er det vel, og har ret meget optur. Ja, det har vi. Fordi vi har fået nye sandaler til vores galakjoler. Det har vi. Sommerkjoler. Jeg viser lige her. Vi har fået dem i sølv, og i rød, og i blå, og i sort. Regnbue, sort regnbue, det må man helt sige. Vi tager dem lige op. Og så i guld. Ja. Og du har selvfølgelig taget et par på. Jeg har taget et par i guld på. Et par i guld, og jeg viser lige fra siden her. Simpelthen den fineste sandal, der kan spændes ind og ud. Ja. Og Nette, du har jo ikke en meget smal fod. Nej, altså, nej. Du er jo en pluspige. Ja. Så, og plusfødder, eller ja, hvad sådan noget hedder. Ja. Du bruger 38, bruger ikke? 38, men, ja. Men ikke en meget smal fod. Det er bare fordi, at jeg viser lige om lidt min fod, ja, som er en meget smal fod. Ja. Hvordan, inden jeg lige gør det, hvordan er de her på? Jamen, de er helt fantastiske. Altså, de er bløde, og de er rare, og de klemmer ingen steder. Og de er lette. De er lette. Ja. Og så de har en hæl, der er til at holde ud. Altså, det er 5,5. Ja, den er 5,5. Det er bare, det er bare en rar sko. Skal vi ikke lige filme mine fusser? Jo, det synes jeg. Så vi bytter lige. Fordi jeg har en meget smal fod, og man må hellere tage den pæne. Det er vores trompe mega løde. Og det er jo så den sorte regnbue der. Den sorte regnbue. Ja. Og det er en 37, jeg har på. Ja. Og jeg bruger normalt 36-37. Ja. Så det og jeg ved ikke, om man kan se ned på hælen, der er jo også det der regnbue noget. Yes, det kan man godt. Det er simpelthen det gode ved det er, at man kan spænde den ind og ud her på spændet. Ja. Ikke? Så efter ens tykkelse. Man kan ikke se det for din hånd. Nå, men der er sådan en, en, man kan spænde ind og ud, ikke? Ja. Så en virkelig, altså, en virkelig dejlig. Virkelig dejlig sandal. Sandal sommerfest. Ja. Yes. Virkelig. Og kan I forestille jer, hvordan det der glimter i solen? Ja, med den fineste festkjole på, ikke? Ja. Så, hvad hedder det? 5 nye farver. 4,99. Jamen, et must til din sommerfest. Ja, de er så fede. Ja. Yes. Vi ses hos Nye Manin. Det gør vi. Fordi de kan jo prøve at se en Roskilde. Ja. Sammen med vores gallerkjoler. Ja, det kan de. I vores gallerafdeling. Så kom ind og prøv sko. Ja. Og find også en gammel kjole. Og ja. Og en pøl. Ja, ja. Alt muligt andet, ikke? Man kan det hele. Man kan det hele hjemme hos os. Det kan man. Vi ses. Hej.